Hallo, hallo. Ja. Den virker vist fint godt, ikke det? Ja, jeg vil sige rigtig mange tak for indbydelsen til at tale lidt om det internationale sprog, Esperanto. Og det her er jo i dag en festdag for Martinus, Hans Hånds videnskab, det tredje testamente. Der vil jeg så lige tilføje lidt af et hjørne i den sag. Det er sådan, at Martinus jo mente, at vi får et kommende verdenssprog. Ikke i morgen og ikke næste år, men et stykke ud i fremtiden. Og det vil blive Esperanto. Han gør tydeligt gældende for sagen i sit symbol nummer 26, det kommende, fuldkommende verdensrige, hvor han i artikel 25, der beskriver han nøje selve sproget Esperanto. Han bruger ikke ordet Esperanto. Det gør han ikke nogen steder i sine værker, men han gav udtryk for det i personlige samtaler med mennesker, han talte med. Det vil jeg komme ind på lidt senere. Omkring selve sproget Esperanto, så er det 131 år siden, at den første bog udkom på Esperanto. Og det er en polak, der skrev bogen. Han hed Ludwig Sammenhof, og han udgav bogen under synonym dengang. Han kaldte sig Doktoro Esperanto. Og det var simpelthen fordi, at dengang var der i Polen politiske spændinger, og det kunne skabe problemer og have en anderledes tankegang end den, de fleste havde. Og så kan vi koble os lidt på flokmentalitet, som Ingemar Fridell talte om i begyndelsen. Men der har i hvert fald jo ofte været i samfundet, specielt tidligere, været stor modstand mod mennesker, som havde anderledes opfattelser. Der har jo også været åndelige strømninger tilbage i historien, hvor man har tænkt tanken omkring reinkarnationer og haft åndfællesskabelige tanker. Og mange af de tanker har færdes i lukkede selskaber. Så det har været grund til, at Sammenhof startede ydmygt og under synonym. Men hans bog gav argumenteret for brugen af et fælles verdenssprog. Og han havde den idé, fra han var barn, at han gik tur på markedet sammen med sin far, og der så han, at i det daværende Polen, der blev der talt mange sprog, jiddisk, tysk, polsk, russisk, og der opstod spændinger mellem de forskellige befolkningsgrupper på markedet, og da han som lille dreng så det her, så tænkte han jo i sin lille sjæl, at når han bestod, så ville han skabe et sprog, som kunne forene hele verden, som kunne skabe fred imellem de her forskellige grupper, og som kunne skabe ligeværdighed i menneskeheden. Og det gjorde han. Han begyndte allerede som ung, og han var meget, kan man sige, han var vældig dygtig til sprog. Han havde jo mange sprog omkring sig, der blev talt i hans eget hjem, der talte 3-4 sprog. Så gik han i skole, fik nogle flere sprog. Og han talte russisk, jiddisk, polsk og tysk, og han kunne yderligere læse 6-7 andre sprog. Og han havde jo så fra alle de her sprog jo en masse strukturer, og han var jo intelligent og kunne gennemskue, hvad man skulle gøre for at skabe et regelmæssigt sprog. Så i Esperanto er der 16. Nu virker den. Kom lidt til at trykke på den arme. Ellers tag den anden dernede, Jan. Nå jo. Det er god idé. Vi tager bare den her. Ja, kan I høre mig? Ja. Der er i Esperanto, der er der 16 grammatiske hovedregler,
Og det unikke ved sproget er, at når der er en regel, er der ingen undtagelser. Det gør det selvfølgelig meget nemmere at lære nationalsprogene, og der er mange forskellige målemetoder, der har vist, at Esperanto er mange gange nemmere at lære end nationalsprog. Det er også sådan, at man udtaler det, ligesom man staver det, ligesom på norsk. Så der er mange ting, der gør, at det er nemt tilgængeligt og nemt at lære. Jeg vil så lige sige, for nu lige at undgå misforståelser, det tager altså mere end en halv time, tre kvarter at lære det. Det er altid en stor opfattelse at lære sprog. Man skal bruge meget tid på det, man skal have fat i det, og hvis man skal lære at tale det rigtigt og flydende, så skal man helst have fat i det hver dag. Sammenhof udgav bogen i 1887, udviklede der sig roligt en bevægelse. Flere og flere lærte sig det, og det skal siges også på daværende tidspunkt, var der flere kunstsprog i omløb. Der var kunstsproget Volapyk, som kom lidt før Esperanto, og det kunne Sammenhof også en del af. Der kom også et, som hed Ido. Det er de tre mest kendte, men der var også andre. Og der var faktisk stor debat dengang om, hvilke sprog, der var det bedste og det mest hensigtsmæssige. Og der kan man sige, at der er ikke sådan helt noget logisk argument, der har vist, hvad der har sejret, udover at altså, det blev Esperanto. Og der påpeger Martinus jo, at Esperanto har haft den mest hensigtsmæssige og den mest humane udvikling. Det har jo at gøre med, at Martinus sagde, at Sammenhof var et meget, meget humant menneske, som egentlig ikke ville skabe et sprog for selv at sidde og kontrollere det. Han sagde, før han døde, så sagde han, at nu har jeg skabt sproget, nu er det op til jer, altså underforstået dem, der havde lært det, dem, der brugte det, nu er det op til jer at bære det videre. Så han forlod lidt imod de, som interesserede sig for sproget, lidt imod deres vilje, så forlod han selv sproget. Så sagde han, på fremtidige kongresser, så deltager jeg på lige fod med jer. Så han gav det frit til menneskeheden at bruge det. Han havde nogle få klausuler. Han nævnte, at man måtte ikke ændre i grammatikken. Og hvorfor? Fordi det ville ingen kunne blive enige om. Der er mange forskellige sproggrupper, der lærer sig Esperanto. Og nogle sproggrupper har nemmere ved at få lært en ting på en måde, og en anden på en anden måde. Så hvis man begynder at lave om på det, så vil der blive en stor stridighed mellem alle mulige sproggrupper om, hvad der ville være det rigtige. Så han bad om, at der blev ikke lavet ændringer i den basale grammatik, men selvfølgelig bliver der tilført nye ord. Og i vores seneste års EDB-udvikling kan man jo sige, at der opstår mange nye begreber, og alt sammen kommer ind i Esperanto via et sprogakademi. Et sprogakademi, som hele tiden justerer sproget, tilfører nye ord, og de accepterer også, hvis der er ord, der ikke bliver accepteret ude blandt de esperantotalende, hvis de får lanceret et ord, der er forkert, eller har en forkert klang, så bliver der ligesom protesteret rækkerne, og så laver de om på det igen. Men det er et frit, flydende forum, og der har været en organisation bag det, som har udviklet sig stabilt og roligt, og der er nu en rolig struktur omkring det. Der bliver afholdt en stor verdenskongres hvert år, og talrige små lokale kongresser. I forhold til Martinus og Esperanto, så var det sådan, at som jeg sagde før, at det har visse paralleller, og Martinus sagde jo, at det ville være det sprog, som ville blive det kommende verdenssprog. Det var sådan, at i 1965, der blev det enstemmigt vedtaget i Martinus Institut bestyrelsesmøde, eller rådsmøde, at Esperanto skulle være det kommende officielle sprog for instituttet. Og der har været en meget aktiv Esperanto-gruppe i mange år på instituttet. Den har så det er gået lidt ned ad bakke, og man har så stort set lukket arbejdet med Esperanto for en del år siden på instituttet.
Martinus sagde selv på et årsmøde i 74, og nu citerer jeg direkte hans udtalelse, han sagde, at jeg tror, vi er lidt tidligt på den med Esperanto, men ellers er det mægtigt godt. Men der vil komme en gang, og så er det storartet. Det er dejligt, hvis det kommer hurtigt. Men det bliver Esperanto. Hvad skulle det ellers blive? Er der andre sprog, der er så langt fremme? Der er ikke noget sprog, der er så humant, og man må se på skaberen. Han var en kolossal human mand. Man kan næsten se, at han var sat til at gøre det. Det lyder lidt kludret, fordi at man har skrevet direkte af fra en båndoptager. Og så kan man se, at det sprog adskiller sig lidt fra et talsprog. Og hvis jeg så lige skal gå ind i det, han har skrevet i sit værk, det er jo så i det evige verdensbillede, og det var som sagt under symbol 26, det kommende, fuldkommende menneskerige, der skrev han i afsnit 25, et internationalt verdenssprog. At man i verdensstaten eller det internationale verdensrige ikke halter afsted på nationale sprogkrykker, tolke og mere eller mindre dårlige oversættelser er en selvfølgelighed. Verdensstaten vil naturligvis få sit eget særlige internationale sprog. Hvert eneste barn i verden, i skolerne over, vil blive oplært i dette verdensstatens internationale sprog. Tænk, hvilken lettelse det er, eller det vil være for den tids mennesker, totalt uden sproghindringer, lige meget, hvor de end befinder sig på jorden. Alverdens mennesker fra syden og norden, fra østen til vesten, kan tale med hverandre, kan forstå hvad andre. I et fælles sprog er hele verden blevet til et fælles fædreland, hvor alle mennesker, uafhængigt af nationalitet, kultur og race. Tænk, hvilken lettelse eller arbejdsbesparelse, at ingen som helst bøger eller skrifter behøver at blive oversat. Alle kan læse alle. At ingen af de eksisterende internationale sprog vil blive anvendt til dette fælles sprog, er naturligvis givet. Intet som helst af disse nationale sprog vil kunne anvendes uden at skabe jalousi, bitterhed og, ja, endog måske krig. Derfor vil verden få et neutralt internationalt sprog. Når dette begynder at komme i alverdens skoler, vil de pågældende børn blive oplært i dette, nå frem til at kunne tale med hverandre uafhængigt af nationalitet og race. Dette vil bidrage til en langt større forening af menneskene i venskab og fred, og i stigende grad gøre dem til et samhørigt broderfolk over hele verden. Og jeg må så sige, at det er jo også i det her symbol, at Martinus beskriver det kommende verdenssamfund, og at vi får en situation, hvor vi skal arbejde langt mindre, fordi at vi får organiseret tingene bedre, og hvor vi får justeret interessesfæren i samfundet, sådan at alle kan se den fordel, at der sker en udjævning af indkomster, der sker en udjævning af arbejdsbyrder, og vi får fjernet sprogbarriere og sænkt bare økonomisk, hvor meget det vil være bekosteligt for samfundet at skulle oversætte alle de her ting, man nu skal. I EU-parlamentet oversættes der jo rigtig, rigtig mange ting, det koster jo altså rigtig, rigtig, rigtig store summer. I 2004 blev EU udvidet fra 24 til 28 stater, og der blev faktisk i den anledning drøftet i EU-parlamentet, at man skulle styrke brugen af EU, eller styrke brugen af Esperanto i EU. Og til manges overraskelse, så var det faktisk 42% af EU-parlamentet, der stemte for dengang. Så altså, vi er jo faktisk i en udvikling, hvor det ikke ligger så fjernt. Politikere er godt klar over, hvor store ressourcer der bruges på verdensplan,
på sprog. Og når man så også ser samtidig med både hvad Sammenhof siger og hvad Martinus siger, at så er sprog jo en af de barrierer, der skiller verdens befolkning ad. Og det er en af de faktorer, som sammen med religioner virkelig er med til at skille verden ad. Så det, at vi får det, at Esperanto vil bidrage til en langt større forening i menneskene, i venskab og fred, og i en stigende grad gør dem til et samhørigt broderfolk over hele verden, kan man jo se, vil være en logisk slutning. Så.